Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Håndarbejdstasken her, det er den, vi skal arbejde med i dag. Og der er en masse gode teknikker. Vi skal kvilte, vi skal sy knaphulsting, vi skal bruge dekorationsfod med guideline. Her har jeg valgt patchworkstof og termolam. Det er ord, det er altid væk. Termolam for flisoline, det er det, der er inde i. Og lad os prøve at gå i gang med projektet. Det første, vi skal lave her på håndarbejdstasken, det er, at vi skal have kviltet stykkerne. Og her starter jeg med at kvilte bunden. Jeg har lige lagt min mønsterdel op på et stykke stof, som lige har lidt større størrelse. Så jeg egentlig bare kvilter en firkant, og så klipper jeg bunden til senere. Og for lige at få nogle linjer at sy efter, så tegner jeg lige den første linje op, jeg skal sy i. Den tegner jeg lige op her. Og det er simpelthen den, jeg lægger den første syning i. Og så skal jeg bare lige have nogle hjælpelinjer, så jeg ligesom kan holde retningen på kvilten. Og jeg lægger bare linealen på her. Det er simpelthen for, at jeg ligesom ikke kommer til at tilte min kvilt, at jeg lige laver de her retningslinjer. Sådan der. Det, jeg skal bruge til at give noget fylde i kvilten, det er det, der hedder termolam her fra Fliseline. Og i bunden, der vil jeg godt have en god, stabil bund. Der ligger jeg simpelthen to lag. I selve det lige stykke, der skal rundt om tasken, er der kun et lag, for den må godt blive lidt mere modeller. Så jeg lægger to lag termolam, og det har sådan en dejlig indskab i at gribe ind i hinanden, så det ligger utrolig stabilt. Og lige sådan, når jeg nu lægger stoffet over, så er der ingen grund til, at jeg skal lime eller noget, fordi det ligesom suger sig fast til stoffet. Så de her lag skal jeg nu kvilte. Her på symaskinen har jeg sat en 80 universalnål i og en god Gütermann polyestertråd. Og så vil jeg gerne have hjælp af denne her trykfod, som hedder dekorationsfod med guidelines. Det er en trykfod, der findes til faf og Husqvarna-maskiner. Og den sættes på sådan her, uden overtransportør. Så sætter jeg min stinglængde på 3,5. Vi skal have lidt fremdrift, når vi kvilter. Og så er jeg klar til at sy den første linje, og der syr jeg direkte i den optegning, jeg lavede herude i kanten. Jeg har ikke noget hæft eller noget slået på. Det er ikke nødvendigt. Så den første her syr jeg direkte i linjen. Og så kommer jeg hernede i bunden. Stopper jeg med nålen nede. Og vender. Og så tæller jeg 9 sting. Her vender jeg og får det til at passe med det yderste af mine guidelines her. Om det er 9 eller 10 sting, det er lidt individuelt med jeres stinglængde på symaskinen. Og så kører jeg nu efter den første syning her. Følger den ude i kanten af min guidelines trykfod. Jeg fortsætter med at vende i hver ende med samme afstand, og jeg bruger stadigvæk mit styr. Nu kommer jeg hen til den første guideline, jeg lige lavede, og den kan jeg jo så måle mig op af. På den måde er jeg sikker på, at min kvilt ikke render skæv. Så det er ikke en linje, jeg skal sy i, det er bare en linje, jeg nu kan finde et mål på trykfoden her, og så være sikker på, at jeg holder de lodrette linjer. Så fik vi kviltet her sidestykkerne med et lag termolam og bunden med to lag termolam. Og nu er jeg klar til at få lagt mønsterdelene på og få klippet ud. Så fik vi kviltet delene, de yderste dele, og nu skal vi lige forberede tilbehøret. Jeg vil gerne have en lomme indeni, så lommestykket, som her er klippet i yderstoffet, den folder jeg lige her på den lange led. Og så skal vi have den syet og vendt. Det vil sige, at jeg skal sy rundt. Og så lader jeg et hul stå åben
som jeg kan vende lommen igennem. Så her skal jeg sy hele vejen rundt her med lige ud sting. Løbegangene skal lige forberedes. De skal foldes ind med to smalle ombuk her i hver ende på begge stykker. Så har vi den lille strop til D-ringen. Den har jeg lige presset ind mod midten og foldet sådan her. Den skal også have en stikning rundt. Og så har vi stroppen, som vi skal bære i. Den har jeg presset ind mod siderne her. Sådan, og så presset den sammen. Og der skal vi lige have lagt et lag termolam ind, sådan at den lige får lidt volume. Den kommer simpelthen ind under første fold her. Sådan, og så folder jeg over på den måde her. Så den skal også have en stikning. Så en tur hen til symaskinen. Så starter jeg med lommen her, og jeg starter lige her ved min markering. Og syr med en centimeter rundt, og nu har jeg sat min stinglængde på 2,5 igen. Og jeg har slået min overtransportør til. Og det er også igen en god idé at holde med nålen nede. Her hæfter jeg lige. Stop med nålen nede. Sådan der, maskinen løfter. Vend rundt. Og så hen til min markering. Sådan her. Så presser jeg lige sømmene her med min sømrulle, så de lige bliver skarpe til når jeg skal vende dem. Sådan her. Og jeg skal lige have den klippet op her i folden. Og så får den også et lille klip. Pres. Så klipper jeg lige hjørnerne af. Helt tæt til det sting, der er i hjørnet. Uden at klippe stinget over, selvfølgelig. Så fik vi hjørnerne klippet ned. Og så er jeg klar til at vende. Og jeg bruger jo lige mit pincetgreb her med tommel og pegefinger. Pegefingeren ind i hjørnet. Og flækker sømmene. Og så tommeltotten på. Og så vender jeg rundt. Og så kan jeg lige bruge min kantudstopper lige til at få hjørnet spidset ud, uden at jeg får det overspidset, så det får en fin jævn kant. Sådan vender jeg samtlige fire hjørner. Så er jeg klar til at skal sy håndtaget, og her har jeg jo puttet termolammen ind i den første fold og foldet over. Og vær lige opmærksom på at starte termolammen en centimeter inde. Der er ingen grund til, at det kommer ned og fylder i sømmerummet. Så herind med vattet, og så ruller vi en gang over her. Og så kører en kantstikning. Her ved løbegangen har jeg stukket kanterne her med ombukkene. Og så giver jeg den lige et pres her, når jeg skal folde på den lange led. Så får den lige en tur her med sømrullen. Det her bliver jo det øverste af håndarbejdstasken. Sådan her. Så skal jeg lave den nederste kanal til løbegangen. Og den laver jeg 2,5 cm op. Og jeg bruger min stingplade her, der har jeg 2,5 cm. Så der ligger jeg den rå kant ud til kanten af min 2,5 cm linje.
og får hæftet godt i start og slut, og gentager på den anden løbegang. Så skal vi lige have monteret smågrejet her. Karabinhagen sætter jeg ind på håndtaget, og så skal jeg lige have formet samlingen her. Og grunden til, at der ikke er vat i, det er netop, fordi nu skal jeg bukke den ene ind her, og den anden ind sådan her, og så hægter jeg den ligesom sammen. Sådan. Så jeg lige får gemt sømmerummene herinde. Og der skal vi lige have gang i vores vippedippe. Så placerer jeg her. Og det er lidt tykt, fordi vi jo har, hvad hedder det, termolam lige opad. Så jeg lægger vippedippen ind, så jeg kan få en god transport fra mit første sting. Der kører jeg også bare sådan en lille rundtur. Sådan en lille retankel, så jeg får lukket hen over alle lag. Ind med vippedippe. Så jeg har ensartet stemlængde. Ekstra tur her på tværs. Nu skal være sikker på, at det holder. Sådan. Så har vi fået samlet stroppen godt, og der er ingen synlige sømmerum. Så placerer jeg lige sammensyningen helt hernede ved karbinhagen, trækker jeg den ned, og så får den lige en lås herunder. Så den her klump af sammensyning, den bliver gemt hernede ved, så det vi skal holde i, det er fri for sammensyninger. Jeg rykker lige nålen over til venstre, så jeg kommer sådan så tæt på at låse den fast som muligt. Så kører vi lige her på tværs og hæfter frem og tilbage et par gange. Sådan her. Så er den lukket fint nede, og vi har ligesom kamufleret vores samling af stroppen hernede ved karbinhagen. Så skal vi lige have den lille D-ring sat ind i stroppen, og bare lige hæftet den sammen herude i kanten, så vi har styr på den, når vi skal sy den ind i tasken. Så skal vi have syet lommerne på vores for, og her er det her, jeg skal sætte hånden ned. Det her det er vigtigt, at jeg ikke har mit hul, hvor jeg har vendt lommen i, den er hernede i bunden af lommen. Placeringen er lidt op til dig, hvordan du vil have den placeret. Her er ingen facitliste. Men jeg syr nu ned, hen og op. Og jeg har altså hullet her til mit vendehul her. Så fik jeg lommerne syet på, og jeg har så lavet lidt ruminddeling. Her blev det to store, og her har jeg lavet det nogle lidt mindre. Og det er simpelthen bare ved at sy en stikning op igennem lommerne. Det kan man jo indrette sig, som man synes, man har behov til. Så er jeg klar til at skal forberede det lille skilt, som jeg gerne vil have uden på tasken. Jeg vil gerne dekorere med en babuska. Jeg elsker babuskaer. Og så vil jeg gerne skrive nogle bogstaver på min symaskine. Så om man skriver sit navn eller et eller andet sjov tekst, der har vi muligheden for at skrive på symaskinerne. Og for ligesom at få en fornemmelse af, hvor skal min tekst være i forhold til mærket, så har jeg lige sat det på et stykke papir her, og så kan jeg sådan lige mærke op nogenlunde, hvor jeg skal sy min tekst. Jeg lægger lige linealen ind under her. Så det er sådan nogenlunde på den linje her, jeg skal have min tekst til at stå. Så nu skal jeg lige have mit navn kodet ind, og jeg vælger lige en skrifttype. Og så skriver jeg her,
stort M og lille Y. Mellemrum. Jeg vil godt have et stort P. Vi går lige herhen. Sådan der. My passion. Så vil jeg gerne have, at maskinen den hæfter og klipper. Og stopper. Sådan. Så får jeg syet en sekvens her. Og jeg har sat min trykfod nummer 1 på. Og så skal jeg så vælge en tråd at brodere med. Her har jeg sat den lysegrå på, som jeg har brugt til at kvilte yderstoffet med. Og så placerer jeg trykfoden her ved påbegyndelsen af min linje, hvor jeg skal skrive navnet. Og så kører jeg med et jævnt tempo. Linjen at følge med, så ikke mit tekst render skævt. Sådan her. Så har jeg teksten stående. My passion. Så skal jeg lige have placeret. Den stryger jeg lige fast, inden jeg lige giver den en syning rundt i kanten. Så har jeg mit lille mærke klar. Jeg har lige presset siderne ind her. Og så placerer jeg det et vilkårligt sted på mit taskestykke her, som er det kvilede stykke. Og så skal jeg lige sy rundt om. Når jeg syr mit mærke på, så kan jeg godt lide at bruge denne her håndsyde kvilte søm, eller håndsyde look, som lige laver sådan nogle knaphulsting. Og jeg bruger min åben tåfod, så har jeg fuldstændig udsyn helt ind til nålen. Så jeg kan se, at den lige stikning, den kommer til at ligge ned på kvilten, og det sting, der hopper til venstre, det ligger op på mit skilt. Så kører jeg bare hele vejen rundt. Den her knaphulsting. Så fik jeg mit skilt sat på, med knaphulsting rundt i kanten. Og så er det en god idé nu, mens vi har en flade at arbejde med, lige at montere de her ting. Så nu syr jeg stroppen fast til min D-ring heroppe i toppen af tasken. Den skal bare lige hæftes fast. Jeg placerer løbegangene. Tænk på, at vi har en centimeters sømmerum her, og der skal lige være lidt afstand til, snoren kan komme ud. Så dem syr jeg også lige fast bare en halv centimeter ind. Det er fordi, det altid er nemmere at arbejde med en flade, inden tasken den bliver rund. Så fik jeg placeret D-ring og løbegangen, og nu skal jeg så sy, nu kalder jeg det sidesøm eller sammensyningen her, op her, og det samme gør jeg på foret. Når jeg syr sammensyningen her i foret, så skal vi lige have lavet et hul til at vende tasken igennem. Så jeg laver lige et stop her. Og så skal vi have sådan cirka 10 cm åbning til at vende. Den skal man ikke være for fedtet med at lave den her åbning, for det er bøvlet og skal sidde og mosle vat og stof omkring. Så lige sådan cirka 10 cm åbning her i sammensyningen. Så skal vi lige have markeret op, for at vi kan sy bunden på, både på for og på taske. Så jeg skal lige have markeret de fire verdenshjørner her på min cirkel. Man kan klippe hak, man kan tegne, man kan sætte en knappenål. Så det er vigtigt, det er kvarte her, vi lige får markeret op. Og det samme
skal ske her i bunden af tasken. Her har jeg bunden af min lommesyning. Den er syet tværs henover, så det her, det er bunden. Jeg har selvfølgelig en sammensyning. Og så har jeg halvvejs. Og så ligger jeg halvvejs hen på min sammensyning. Og så har jeg kvarte. Så de fire punkter bliver vigtige nu for at kan sy bunden på. Sådan. Og det samme foregår på de kviltede stykker. Så samler jeg bund og taskestykke ud fra de fire punkter. Sådan her. Og så er jeg klar til at sy bunden på. Og jeg syr her med den runde cirkel opad. Og har det lige stykke nedenunder. Og jeg syr med 1 cm sømmerum. Og i og med at vi har de her kvarte markeringer, så har vi muligheden for at få fordel cirklen til den lige facon. Så ikke vi lige pludselig sidder med en hel masse for meget til sidst. Så fik jeg bundene sat på både for og taske. Og så skal vi have den syet sammen ret mod ret. Så jeg vender lige foret ud her og ned. Og så har vi sammensyningerne her over for hinanden. Og så syr jeg en tur hele vejen rundt i den øverste kant. Løbegangene har vi jo styr på, de er placeret. Så en tur rundt i den øverste kant. Så kommer jeg rundt her i den øverste kant. Og så er vi klar til at vende tasken ud igennem hullet, vi har lavet herinde. Så ind og tage en ordentlig håndfuld og trække igennem. Og det skal sådan lige møffles ind. Nu sagde jeg før, at man ikke skulle være for holde sig tilbage med at lave et ordentligt hul. Og jeg tror måske, at jeg lige skulle have givet det et par centimeter mere. Men det kommer. Det er klart, at det her vat, det fylder godt. Så er vi ved at være der. Sådan. Den får lige en rystetur her. Sådan. Så skal vi lige have lukket hullet her, vi har vendt igennem. Den får simpelthen bare en smal stikning her henover. Og så syr jeg en stikning rundt i den øverste kant, hvor jeg ligesom vender sømmerum ned i tasken, en kantstikning her rundt. Så er foret stukket ned og lukket indvendigt, og så skal jeg have trukket min snor igennem. Den har jeg lige forberedt. Jeg binder altid lige tape omkring, og så klipper i tapen, så jeg har mine ender lukket godt ind. Og så bruger jeg gennemtrækningsnålen her. Bider lige fast med krokodillenæbet. Haps. Sådan. Og så skubber vi den her ind igennem. Og det går lejende let at skubbe gennemtrækningsnålen her igennem. Sådan. Det var fra den ene side. Og så gør jeg det fra den modsatte side med den anden snor.
så vi får et hold ender ud i hver side. Sådan der. Så er snorene igennem, men jeg vil godt lige have lidt styr på dem. Så nu skal jeg over og sy den sidste løbegangsstikning. Så nu skal jeg ligesom presse snorene ned mod den første stikning, vi har lavet. Og så skal vi køre en stikning herop, så vi får et lille rynkehoved. For at komme tæt på snorene, så flytter jeg lige min nål til venstre. Så langt over til venstre som muligt. Sådan her. Og så skal jeg simpelthen bare ligesom med fingrene skubbe snorene over, og så kører jeg en tur her rundt i toppen. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi ikke kommer til at sy i snoren, så den ikke kan trækkes rundt her. Så lige med fingrene skub ned, og så holde den samme afstand til toppen. Så fik jeg syet kanalen her til snorene. Og så mangler vi bare lige at få styr på snorene, så jeg lægger lige dem sammen, og så binder jeg bare en helt almindelig knude. Så de ligesom bliver lukket af, så de ikke kan ryge ud igennem løbegangen. Sådan her i begge sider. Og så virker snoretrækket jo sådan, at vi kan trække her, og så har vi en fin lukning af tasken. Og så skal vi lige have monteret hanken. Og det er karabinhagen, der ryger ind her i D-ringen. Så er vi nået i mål med en fin håndarbejdstaske, projekttaske, strikkenet, whatever vi kan finde på at kalde det. Så rigtig god fornøjelse med projektet.